Hej og velkommen til vores video, hvor vi dykker ned i, hvordan Novo Nordisk bruger patenter, branding og markedsdata til at forme deres produktstrategi. Især med fokus på deres insulinprodukt, Tresiba. Lad os starte med at definere patent. Et patent er en enhed til erhvervsmæssig udnyttelse af en opfindelse. Det betyder, at kun den virksomhed, der ejer patentet, kan producere og sælge den pågældende opfindelse. For Novo Nordisk giver patentet dem ret til at sælge insulinprodukter som Tresiba. Dette patent har været afgørende for Tresibas stærke salgsresultater. Uden denne beskyttelse vil konkurrenter kunne kopiere produktet og presse priserne ned. Nu skal vi se på, hvordan Novo Nordisk bruger branding i deres markedsføring af Tresiba i USA. Tresiba er kernen i deres brandingstrategi, hvor de fremhæver produktets unikke fordele. Kampagnerne positionerer Tresiba som en innovativ løsning og skaber stærke relationer til både patienter og sundhedsudbydere. De fremhæver også Tresibas længere virkningstid, hvilket tiltrækker både læger og patienter. Segment 3: øget omsætning gennem markedsføring. Lad os nu se på tallene. Hvis Novo Nordisk øger deres markedsføringsbudget med 15% og salget stiger med 3%, hvad betyder det så for omsætningen? Det nuværende årlige salg er på 3 milliarder USD. En stigning på 3% vil generere en ekstra omsætning på 90 millioner USD. Segment fejrer PLC-kurven og fremtidige strategier. Endelig skal vi diskutere, hvordan Novo Nordisk kan bruge PLC-kurven til at planlægge fremtidige produktstrategier. I modenhedsfasen skal de fokusere på at forbedre produktet i forhold til konkurrenterne. I nedgangsfasen handler det om at udvide patenterne og forbedre produktet for at bevare kundeloyaliteten. Det er afgørende for at holde på kunderne, når konkurrencen intensiveres. Så der har I det. Fra patenter til branding. En af de primære måder, Novo Nordisk bruger branding i deres markedsføring, er gennem deres Changing Diabetes-kampagne, som sigter mod at øge bevidstheden og yde støtte til diabetesbehandling. Deres produktbranding, såsom Tresiba, fokuserer på innovative løsninger til diabetespleje. Disse strategier hjælper Novo Nordisk med at opretholde en stærk markedsposition og effektivt forbinde med deres publikum. Tak fordi du tog dig tid til at se med.